It feels good to be married. I don't know, I feel like it was a long time coming. It's like American dream. It's like, We're thinking nice and sparkly on top. Okay. Megan has the personality that I think she's going to be so excited about all of the wedding dresses. So I think we'll have a lot of fun. Is there anything else you want to tell me about the dress? I would like it to compliment. Føler sig lidt presset, for nu skal det hele gå så hurtigt, men ellers er de glade for det. Hvad siger det dig? Jamen, det siger mig, at det selvfølgelig er godt at lytte efter eleverne, unge mennesker og deres udsagn. Det skal man lytte efter. Men 4 timer lyder lidt lidt, og man kan vel også sige, hvad skal eleverne så lave, når 4 timer er overstået? Skal de så bare gå hjem, overstå deres lektier og så have en masse timer ledig? Eller kan de gå i det klubtilbud? Ja, der er reklame. Jeg kan nok se, at der kan rigtig komme liv i dem. Der skal mere til at imponere dig, når du først har oplevet det, så vi i forhold til. Og lige nu får du endda udstyr med til en værdi af 40.000, og betaler kun det halve, når du køber en Swift-hybrid Action. Så Suzuki, få ind den her. Der kan være sket meget, siden du sidst tjekkede din forsikring. Måske har du fået en dyr cykel. Som du ikke altid har været, og det er der jo ikke noget at sige til. Men selvfølgelig så skal det jo så være, at det her det skal være så præcist. For de skal lave præcis det samme, så det er sådan en synkrodans, vil jeg kalde det. Og det gjorde jeg altså rigtig godt. Flot. To meet for the first time at the altar. This is crazy.
try to get through it together. I'm really, really nervous. The main fear for me is that he will be standing at the altar and just say, I'm going to do this, even though he feels in his heart it's not the right thing to do. That's my biggest fear for both of them. All right, let's do this. Lisa og kæresten René har kun været kærester i 3 måneder. Men alligevel har den unge mor allerede taget et stort skridt og frid til René. Den store nyhed, det er jo, at jeg har været knæ for René. Og det er sådan lidt utraditionelt, men det er sådan det er. Jeg har været på knæ for ham, og så har han søgt jer. Ja. Heldigvis.